For at komme ind igen her. Med der er en her. Ja, der er her. Jeg har puttet. Med, jeg har også en her. Jeg har puttet 2. Jamen, så løb. Jeg stunner den af. Bro. Jamen, for helvede, mate. Men gerne priest der. Mate! Fuck, jeg har taget en pot. Løb. Nej, mate! Jeg er fucking trapped. Mate, jeg dør! Ah! Nej, der er nul dernede! Mate! Okay, vi tager den der. Men det var så close, det der. Men det gik fint, der var fuld kontrol over situationen. Nå, altså hvis man alligevel spiller sammen, så skal den ene næsten. Mate. Bare løb. Jeg stunner. Okay, måske skulle jeg stunne den der trapper i stedet. Du har en pot, ikke? Jeg har lige taget. Ja. Løb, dude. Fuck! Jeg boblede. Dude, jeg har fucking echo stadigvæk. Sådan der. Jeg overlevede! Jeg troede for sure, du var done der. Jeg troede, du var så done der, du.